Så. Ja, ja. Nå, men jeg har fået besøg af min kammerat, Knud Peter. Nå, ja, men hyggeligt. Han vinker til dig, kan jeg se. Jamen, du må vinke igen. Ja. Så nu skal vi have noget kaffe. Jeg kom fra et, hvad skal man sige, stræbsomt arbejdermiljø. Min mor var kontordame, simpelthen. Men hun uddannede sig til socialrådgiver. Og min far var jo fagforeningsmand, og min mors anden mand, som var blev min stedfar. Han var smed, og han blev så værkmester på Frisløs lille statsfængsel, faktisk. Men hele familien og hele baggrunden i det københavnske nordvestkvarter var jo sådan set arbejderklasse. Men altså den del af arbejderklassen, der ville opad og fremad. Hvor gammel var du, da din far og mor blev skilt? 4 år. Altså de blev gift i, jeg tror, de blev gift i 1940. Og så min far, han blev så taget af tyskerne i 1944. Han var med til at organisere folkestrækken, faktisk. Da han så kom hjem fra krigen der i løbet af 1945. Han kom ikke hjem lige den 4. maj, hvor de blev, fordi han blev hyret af englænderne til at en slags ekstra grænsevagt, der ligesom skulle afvæbne de hjemgående tyskere. Og da han så kommer hjem, jeg tror i juni eller juli 1945, så tror jeg, men det er jo ikke noget, jeg ved, men det kunne jeg sådan kunne høre stykke sammen af brudstykker, sådan, men de har fortalt, at der blev problemer i det der ægteskab. Og jeg blev så, hvad skal man sige, udliciteret i 1946 som 2-årig til mine plejeforældre i Aarhus. Miljøet i Aarhus var et helt andet. Det var det borgerlige Aarhus. Konen og søster hed hun, eller det hed hun ikke, men det blev hun kaldt, kom fra, hun var datter af den førende restaurant i Aarhus, dengang, som hed Mejlborg, og som var sådan et sted, jeg kan tydeligt huske, når man besøgte den, det var sådan et sted, hvor de havde pianist til at sidde og spille, når folk kom og spiste til aften. Og Asger Mugits var søn af den ledende bundtmager i Aarhus, som lå i Vestergade, og som jeg altså lavede pilse og hatte til borgerskabet. Og det var helt tydeligt, at de havde ingen rødder i arbejdsklassen, i arbejderklassen på nogen som helst måde, men de var til gengæld venstreorienteret. De var, hvad man i dag måske ville kalde salonkommunister. Omgikkes andre venstreorienteret i Aarhus, primært kunstnere, malere og billedhuggere og journalister, forfattere og akademikere på Aarhus Universitet. Altså det var et helt andet, en helt anden opsætning af værdier og vaner. Og der har jeg sådan set været heldig, fordi jeg, på den ene side fik jeg en eller anden form for politisk idé ind i hovedet i mit biologiske barndomshjem, kan man sige. Og i det andet barndomshjem, som jeg boede i fra jeg var 2 til jeg var 4, og så igen en masse sommerferier, og så igen da jeg var fra 8 til jeg var 10, og igen fra jeg var 12 til jeg var 14. Der fik jeg så, kendskab til den borgerlige dannelse. Altså, for eksempel har jeg været til
alle operaer på den jyske operas repertoire, fordi Asger tegnede i Aarhus Teater, og Aalborg Teater, og Odense Teater osv. Der fik jeg sådan, altså det er barndomshjems skyld, at jeg ved, hvem Cézanne er, for eksempel. Eller Matisse, eller ja, Picasso kender alle jo, men jeg fik altså en eller anden form for kulturel baggrund, som mine søskende øvrigt ikke havde, men som jeg ligesom fik forærende. Så jeg sådan set har fordele af at have to barndomshjem, og jeg har altid undret mig over, at folk synes, det var synd for mig, at jeg havde to barndomshjem. Det er jeg egentlig aldrig selv synes. Min barndom i Københavnsområdet, den foregik på noget, der hedder Skaffervej i Nordvestkvarteret, som var sådan nogle interessante boligkarrierer, bygget i 30'erne af gode arkitekter. Bogholdervej, Landsdommervej, det hed Skaffervej, Rentemestervej, og så videre, så videre. Der lå småindustri, Glud og Marstrand lå derude, Tono, pladeselskabet, og så var der de der arbejderboliger i virkeligheden. Og derfra flyttede vi så til et rækkehus. Der flyttede vi så til Vridsløse Lille, fordi min stedfar der fik arbejde på Vridsløse Lille statsfængsel som smed. I smedien, hvor han var så værkfører eller værkmester, eller hvad det hedder. Det synes min mor så alligevel var lidt for langt fra byen. Så vi flyttede til Rødovre i et eller andet rækkehus, også til leje, også almen nyttigt boligbyggeri. Og fra Rødovre, det der rækkehus, flyttede vi så til Vandløse. Og Vandløse er sådan set det, jeg bedst husker. Jeg var plejebarn hos Asger Mugits, som var bladtegner og teatertegner på Aarhus Stiftstidende. Så lige siden jeg var helt lille, kom jeg jo på den avis sammen med ham. Altså. Og første gang jeg overhovedet var i en avis, der var jeg vel 8 år gammel, der blev jeg interviewet som feriebarn i Aarhus Stiftstidende, som københavnerbarn, som var blevet sendt på landet, kan man sige. Og med billedet og det hele. Og da jeg gik i 4. klasse, lavede jeg min første avis. Det var selvfølgelig en sportsavis. Skrevet i hånden i 2 eksemplarer. Det var afgørende for, at jeg blev journalist, tror jeg. Og at jeg ligesom stolede på, at jeg kunne noget med at udtrykke mig skriftligt. Jeg vandt stilekonkurrencer i skolen i Aarhus. Altså ikke fordi det var en konkurrence, men jeg blev belønnet for den bedste stil, for eksempel efter en lejrskole, og fik et meget rejsesfuldt askebæger i præmie. Og jeg, altså ret tidligt, der 12, 13, 14 år, går det op for mig, at jeg faktisk altså synes, det er sjovt at skrive, og sjovt at udtrykke mig skriftligt. Så, og det havde, det er jo svært at sige, om det var kommet alligevel, men i hvert fald var det en tilskyndelse, det der adoptionshjem, som jeg kalder det. Og som jeg beholdt forbindelsen med hele livet, altså indtil de døde. Jeg var umulig i skolen, altså jeg blev smidt ud af. Først dumpede jeg i tredje mellem, så jeg måtte gå tredje mellem om.
Det var derfor, jeg kom til at sidde ved siden af Finn Laudrup, som er et år yngre end mig. Vi gik i samme skole og boede i samme gade. Og han blev min sidekammerat i 3. middel, men til jeg blev smidt ud på grund af skulderi der. Så blev jeg så sat på i statens kursus på Mønstersvej. Og det gik heller ikke. Og så med forskellige, hvad skal man sige, drengestreger, blandt andet altså et indbrud i ismejeri for at skaffe nogle øller. Så blev jeg taget af politiet, og så blev jeg simpelthen sendt ud at sejle i en fart. Der var jeg lige fyldt 16. Jeg startede med at sejle med en kulbåd, der hed Concordia, som sejlede op til Finland og tilbage igen, og vist også sejlede over til... Ja, den sejlede også til Hull i England. Der fik jeg simpelthen så mange bank af en sadistisk styrmand, så jeg afmønstrede, da den kom til København, og så fik jeg en ny båd, Birgitte Skov. Og der var jeg rigtig længe, og den sejlede så mellem Nord- og Sydamerika. Jamen, det var forfærdeligt på mange måder. Altså, det var præget af vold. Jeg så over mig på Birgitte Skov, da jeg var dækstreng. Der havde man jo vagter fra 4. For klokken 4 om morgenen, så skulle man op og sørge for, at der var kaffe til vagtholdet og sådan noget. Og der kom skipperen ned, han hed Hertie. Det var sådan en stor, blond gut. Jeg hævde mig ud af køjen og stak mig nogen på ørerne simpelthen. Jeg sikkert irriterede ham i lang tid. Hvad ved jeg? Men disciplineringen, det var bestemt ikke rundkredspædagogik. Og uenigheder blev afgjort ude på Fireluen, som det er den lue, der ligger mellem Midtskibs og Ark. Jeg kom til at genere tømmeren på båden. Han var ikke mere end, ja, hvis han var 1,60 meter, så er det højt. En meget lille mand. Og op i årene, han var over 50 i hvert fald. Det var jo gammel. Og der kom jeg til at kalde en lille lort. Og så var det bare ud på lugen. Og så kunne han sådan hoppe op og nikke skaller. Altså... fordi det var koden, altså hvis man ville overleve og bevare respekten, så skulle man forsvare sig fysisk. Vi havde også ombord en norsk alkoholiseret matros, som havde den dårlige vane, at han udså sig den svageste af matroserne, og ham bankede han simpelthen og mishandlede. Altså, og hvor man tænkte, altså, hvorfor, ikke? Han havde set sig ondt på en, der hed Mogens, en lidt sølet type. Og Mogens, hver gang vi var i havn, så fik Mogens altså simpelthen tæsk af den der mand. Men det holdt sig ikke i længden. Han blev sat af. Og sådan et skib er jo et samfund, og vi for eksempel står tydeligt for mig, at vi havde det, der hed en donkeymand. Det var en slags sjakbajs for fyrbøder, for motormændene, altså dem, der passede maskinen. De var ikke fyrbøder, for det var et dieselskib. Han var meget fordrukken og blev meget fuld i havnen og så videre. Og lige pludselig så var han faldet ned ad trapperne fra maskinmesterens kontor, som lå sådan op ad en trappe. Og så var han sgu død. Jeg kan huske, at jeg kom ud på dækket der, og der lå der så den der skikkelse på en køjesengsbund, som stod på lasten, på Fireluen, som det hed. Og jeg kan huske det der, man kunne ikke se hans ansigt, men hans fødder stak ud i sådan nogle plastiksandaler. Og det, man snakkede om der, det var, at
at det var godt, at enken ikke havde set ham, fordi hun havde sendt ham penge til nye tænder. Men dem havde han aldrig fået, fordi han havde drukket de der penge op. Og han blev meget hyggelig, når han blev fuld, den der mand. Man blev sådan lidt bange for ham, faktisk. Og han døde simpelthen. En anden oplevelse var, at vi lå i en by, der hed Maracaibo i Venezuela. Hvor der gik noget galt med en slæbebåd, der skulle slæbe os ud. Og så kom, jeg ved ikke om det var en fejl, jeg vidste ikke, hvordan det skete, men i hvert fald bakker det her kæmpe skib og slynger den her slæbebåd ind mod siden, så den tipper rundt. Og der står man altså og kigger ned og smider tovender og redningsbælter ud til besætningen på den her. Og der kan jeg huske den der, jeg har stadigvæk billedet af den der tykke mand, der ligger panikslagen i vandet. Han kunne til synligheden ikke svømme, han ligger bare og basker og skriger. Og den tågen, jeg havde smidt ned til ham, den var måske 20 cm fra hans hånd. Men han så den ikke. Altså, hvis han havde grebet den, havde han overlevet, men så gik han sgu til bunds. Jeg tror kun et par af de besætningsmedlemmer, der var på den slæbebåd, overlevede. Det var, hvad er det for et indtryk, det afsætter i en 17-årig? Det, altså jeg kan huske det endnu i hvert fald. Men jeg var ikke særlig chokeret. Altså jeg mente, det var jo... Det hørte ligesom med til at være sømand. Vi havde en letmatros fra Nicaragua, en meget sød fyr faktisk. Og han havde sin transistorradio gående, når vi passerede Cuba i altså 24-7. Og han gik sådan rundt og smågrinede, og jeg kan huske, jeg spurgte ham, hvad er det, der er så morsomt? Så sagde han, det er Castro og amerikanerne. Han hørte simpelthen Castros taler og den kubanske radios udsendelser om konflikten mellem Cuba og Amerika, eller USA. Og det blev, jeg kan huske, jeg synes, det var spændende, at der lå krigsskib den ene vej og flyver over os og så videre. Jeg var ikke specielt foruroliget, eller jeg var heller ikke helt med på hvad det egentlig betød. Det var først, da jeg kom hjem til Danmark i oktober samme år, 1962, at det gik op for mig, hvad jeg havde været viden til. Jeg havde simpelthen været viden til optakten til Kubakrisen, som jo i en uges tid i 62 satte verdensfreden virkelig på spidsen. Altså, jeg sejlede jo sammen med matroser, som kunne huske Havana og Havanas lyksalighed, og ikke mindst Havanas kvinder, og tale henført om det. Men altså, vi var charteret af et amerikansk selskab, så Cuba var et no-go for det her skib. Men altså, det interessante var, at jeg sejlede ligesom rundt i den daværende verdenshistorie, hvor Che Guevara var aktiv, hvor Castro lige var kommet til magten, og hvor den revolutionære bevægelse i Latinamerika var ved at vågne op, og de første tegn på trods af USA viste sig. Og det var sådan set meget sjovt at være vidne til. Men det var ikke noget, jeg sådan satte i sammenhæng med den store globale politik. Det var mere sådan noget, man jagtog, når nu er der ballade, kunne vi, hvad det vil føre til. Altså, altså ens politiske bevidsthed var jo ikke udviklet til at skulle forstå kampen mellem imperialismen og kommunismen og de der store spørgsmål, der var i tiden.
Ikke når man er 16-17 år, så er man mere tilskuer til dramatik og ballade, end man er, hvad skal man sige, en politisk vagt. Og det var jeg bestemt heller ikke.